Ej, hvor fedt. Prøv lige at se Torden som Dino. Ej, hvor er det fedt. Halløjse, gutter og kvinder, velkommen til. Mit navn er Torden Skold, og i dag skal vi spille et nyt spil, som hedder Mississauga. Tror jeg, det udtales. Det er i hvert fald et rimelig nyt spil på Steam, og der er selvfølgelig et link nede i beskrivelsen. Det udkom her den 3. januar, og det handler lidt om, at man skal bygge sin egen dinosaurpark. I skal forestille jer lidt, det er sådan et, ligesom, hvad kalder man, så et tycoon-spil. Ligesom der er sådan noget rollercoaster, tycoon og så videre. Men det er bare med dinosaurer, og Torden han er vild med dinosaurer. Lad os lige se her. Der er noget, der er built her, og umiddelbart så kan man gå helt ned i detaljerne. Det er da meget dejligt, men er der ikke også new blueprint? Okay, så er der alle mulige forskellige stof her, f.eks. ny blueprint og så videre. Men det handler om, det er, at man simpelthen skal have en dinosaurpark med, hvad hedder det, nej, vi skal ikke lave nogen nye blueprint. Okay, men det handler om, det er at lave sådan en dinosaurpark. Kan vi gå væk fra det her igen? Gå tilbage. Dejligt. Men det er rimelig nyt, det er alfa, og alle tingene er ikke helt, hvad skal man sige, som de skal være endnu. Lad os lige se her. Okay, så her er der fences. Ah, nice. Så hvis vi nu... kan man, sådan der. Hvis vi nu siger, at vi gerne vil have noget lige her. Mhm. Hvor langt skal den være? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Er det dyrt? Nej, det var slet ikke dyrt. Som man kan se oppe i højre hjørne, så har vi altså et sted, hvor vi kan se vores penge. Og jeg tænker lidt, til at starte med, man kan ikke lave dem skrå. Det kan jeg tårne i hvert fald ikke finde ud af. Men til at starte med, så laver jeg bare sådan en lille en her. Ja, okay. Og så næste, hvad er det her? Concrete path. Okay. Så det er nok noget sti, hvor vores gæster, de vælger at gå på. Åh, nej. Har jeg lavet noget forkert? Jeg har lavet noget forkert. Okay, det går nok. Lad os se her. Og så vil vi gerne have escape. Okay, så man bruger escape. Man kan ikke lave de her double concrete paths. Det er jeg faktisk lidt irriteret over. Så må vi lige undo. Kan man det? Og så siger jeg, jamen vi vil gerne have... Prøv at se, så går den ind over der. Åh, det kan jeg ikke lide. Men det går nok. Og så vil vi også gerne have noget heroppe. Mm-hmm. Men gutter og gutinder. Inden vi starter afsnittet i dag, mere end vi har gjort i forvejen, så skal vi have dagens kommentar. Og dagens kommentar, den kommer fra Olle Gaming, og han skriver: du er mit største idol, og så et hjerte, og tak for det, Olle Gaming. Men lad os lige se her. Okay, nu har vi vores første lille bench her, var lige ved at sige. Det er det ikke. Vores første lille kurv. Hvad kalder vi det? Vores første ting. World map. Der er et world map. Ej, hvor fedt. Okay, og hvis vi dragger rundt. Her er Patagonia. Fordi Torden han ved godt, hvad Patagonia er. Nope. Okay, det må være et eller andet sted, hvor man kan få nogle ting. Okay. Mhm. Men jeg tænker bare... hvad er det? Wessex Formation hedder det. Okay. Lad os lige se. Hvor var det der henne? Der er også noget heroppe. Det er noget islignende. Okay. Men hvis vi så lige tager denne her ned, som hed Patagonia. Okay. Så er der simpelthen et sort marked, hvor man kan købe DNA. Eller man kan sende et digging team. Hvad koster DNA? Okay. Så... vi kunne sådan set godt købe en common. Og så se, om vi får noget. Please. Vi fik en! En Carnotaurus Okay, det var langt navn. Lad os lige prøve en til. Lad os lige prøve den der. Den kunne være... Var det ikke den? Det var den, vi fik. Hvad med den der? Okay, vi prøver en til. Lad os prøve den. Okay. Be om. Vi fik den. En creamy. Okay. Det er en common skin til... Okay, så man kan få skins og alt muligt. Ej, hvor fedt. Jeg tænker lidt, man må på en eller anden måde kunne sådan indrette det her. Lad os lige se. Build, fences, hatchery, time. Hvad gør tid? Time of the day. Okay. Lad os se. Build. Der må være et eller andet environment. Okay, lad os se. Nej, ikke umiddelbart, vel? Jo, der er sådan lidt af det her, men er det det, vi skal gå efter? Nå, men det er det nok. Okay, så hatchering. Mhm. Men hvordan får vi så de nyeste dinosaurer ind? Blueprints. Okay, så der er faktisk
Der er faktisk nogle carnivore, green hatchery. Hvad var det for en, vi havde? Kan vi huske det? Okay, jeg kan ikke huske, hvad for en vi havde. Men gud og gudinder, jeg tænker lidt, at jeg vender tilbage, når jeg lige har fundet ud af, hvordan man sådan får nye dinosaurer. Okay, gud og gudinder, så er jeg tilbage, og som I kan se, så har jeg simpelthen lavet til vores lille dinosaurer, og så har jeg lavet sådan en lille pæn indretning, kan man godt kalde det, sådan et område, et miljø, hvor de kan være i, og måden man sådan, hvad skal man sige, hatcher, eller udklikker de her dinosaurer på, det er, at vi går herhen, i den her menu her, trykker på hatcheries, og der hatchery, og så trykker på det her æg her, okay, open hatchery, og så kan I se, så er forskellige dinosaurer her, og der er altså kun dem, vi har unlocket, som vi sådan kan finde, er det ikke? Jeg tror kun, vi har unlocket en. Ja, vi har kun unlocket en, og som I kan se, så er der ikke særlig mange dinosaurer endnu, men der kommer sikkert helt klart flere. Men indtil videre, så er det mere end rigeligt. Lad os lige se. Carnotaurus. Okay. View dinosaur. Okay, så står der lidt om den. Mhm. Så dens livstid, det er cirka 25 år. Diet, carnivore. Mhm. Population common. Okay. Den er 9 meter lang. Vejer... Wow. Okay. Vejer 200 kilo, det vil sige 2 tons. Og 4 meter høj. Okay, jamen det lyder som en beast, og det er det sikkert også. Men har vi ikke et skin til den? Jo, vi kan vælge den her creamy. Dog jeg tror, den er ikke særlig fan af den der creamy. Så jeg tænker, hvis vi nu bare tager den normale. Og så purchase. Okay. Så kan I se, nede i højre hjørne, så er der nogle procenter på, hvor lang tid den går. Og vi tænker, skal vi have 2? Vi tager 3. Vi køber 3, sådan der, bum. Og det er simpelthen den måde, vi udklikker dinosaurer på. Og som I kan se, så er det ved at blive nat. Og tårnen er ikke fan af nat. Og vi så noget med timer her. Så kan vi nemlig gøre det til, hvilken tidspunkt på dagen det er. Og tænker vi lige, vi sætter os sådan der. Godt. Men så er det her simpelthen færdigt. Så tænker jeg bare, at vi skal rykke videre til et lidt større en. Men inden da, så tænker jeg, vi skal på World Map. Og så skal vi have fundet nogle nye dinosaurer. Lad os lige se her. Der var nogen heroppe, som lød ret spændende. Lad os lige se. Det er mest for alt, fordi det er så et isområde, jeg kan lide det. Stegosaurus. Vi skal helt klart have et stegosaurus, men jeg tænker, at denne gang, så sender vi ud et digging team. Og lad os se. Et stærkt digging team. Ja. Lad os tage denne her. 45 sekunder, den koster 200, eller 7.500. Okay, og nu har vi et digging team ud. Kan vi sende 2 ud? Jeg tror lige, jeg kommer til at købe for 2. Okay, hvis vi sætter et hegn, hvorfor kan vi ikke sætte det lige her? Ej, det var belastende. Okay, så har vi en bulldozer af en art. Hvis vi siger det der, kan vi så holde shift inden? Sådan der. Nej, okay, du kan ikke holde shift inden, men du kan holde control inden. Så hvis vi lige flytter alle dem her. Det er fordi Torten han har bygget dem alt for tæt på hegnet, tror jeg selv. Det er også uansvarligt, altså prøv lige at tænke, nej, det der er forkert. Prøv lige at tænke, hvor meget, okay, vi jo faktisk egentlig bare flytte dem. Yes. Hvis så lige trykker move. Den er vej, okay, fancy. Så vi tager dem her. Dem kan vi ikke tage, åbenbart. Spørg mig ikke hvorfor. Okay, så vi kan ikke rykke med dem her lige nu. Det må være en lille bug, der er i spillet. Det kan jeg ikke gøre så meget ved. Lad os lige se. Så hvis vi tager det her. Lige alle dem her. Mm-hmm. Så rykker vi nemlig en fra. Og lige gør. Sådan der. Godt. Okay, dem herovre kan vi godt rykke med. Det er da dejligt. Men gud og kvindinder, jeg tænker lidt, at det jeg gør, det er, at jeg vender tilbage. Når jeg lige har, hvad skal man sige. Lige gør sådan der. Når jeg lige har fundet ud af, hvorfor de der... Hegn der. De der, de ikke gider flytte sig. Vi kan lige prøve at connect dem her. Gider de så? Lad os lige prøve at se. Og så ud, og så trykker vi på... Nej, vi kan stadig ikke select dem. Så gutter og gutinder... vi kan bare select ting på den her måde. Kan vi ikke? Nej, det kunne vi ikke. Nå. Men gutter og gutinder, jeg er tilbage lige om lidt. Okay, gutter og gutinder, så er jeg tilbage. Men I må altså ikke spørge mig, hvordan jeg fjernede de der veje der, fordi... jeg aner det ikke selv. Jeg prøvede bare et eller andet, og det virkede åbenbart, og ja, Torten han ved ikke, hvad han lavede. Men jeg har i hvert fald fået fjernet dem, og det er dejligt, fordi nu kan vi placere vejene en tak væk fra burene, og det tænker jeg, vi gør fremover.
de så slipper op lidt for det der med, at ja, burene også ser alt for tæt ud, og ja, lidt af hvert. Så hvis vi lige gør sådan, at Stegosaurusens bur, den skal altså være større, tænker jeg. Meget større. Og jeg vil faktisk heller ikke gøre den firkantet, hvis vi lige gør sådan her. Mm-hmm. Det her, det er et enormt flot bur. Og så lige sådan her, og sådan her, og sådan her. Godt. Det her, det er Stegosaurusens bur. Og jeg ved faktisk ikke, om vi fik Stegosaurusen. Skal vi lige tjekke? Det gør vi ved at gå herhen. Og så lige gå hatcheries. Open hatchery. Har fået Stegosaurusen? Nej, jeg tror ikke, vi fik den. Lad os lige prøve at se. Okay, det der, det er ikke Stegosaurusen. Men jeg prøver lige at se her. Hvis vi så går på world map. Mm-hmm. Okay, så skal man klikke her. Martian Formation. Lad os se. Får vi den? Vi fik ingenting. Så det er Torten, han gør, tror jeg. Nå, jeg har sendt to afsted. Og fik ingenting ved begge. Seriøst? Okay, så det vi gør, det er, at vi går på Black Market i stedet for, og så bare instant. Please. Der er en. Kan I se den? Torten kan se den. Nice. Lad os lige købe en til. Bare lige fordi. Okay, Legendary. Jeg overvejer at købe en Legendary. Rare. Lad os købe en Rare. Okay. Prøv lige at se. Den er jo enormt fed. Okay. En mango. Okay, den hedder mango. Ej, hvor fedt. Okay, så hvis vi går tilbage her. Vi har fået små dinoer. Ej, prøv lige at se dem. Ej, hvor fedt. Okay, så kan vi smide dem ud. Ej, det er ikke derved. Vi kan controlle dem. Nej. Okay, når de går, så er det altså lidt svært. What? Vi kan kontrollere dem. Ej, hvor fedt. Prøv lige at se Torten som dino. Ej, hvor er det fedt. Okay, så vi kan kontrollere dinoerne. Sejt nok. Okay, lad os lige prøve at gå ud igen. Okay, sådan gik med. Men vi skal jo simpelthen have indrettet, hvad skal man sige, det her Stegosaurus-bur. Og jeg tænker lidt, vi godt kan placere denne her imens. Og den tænker jeg, vi placerer her nogenlunde. Fordi så det vi kan gøre, det er, at vi... Det gør man ikke der. Det gør man ved at gå tilbage her. Mhm. Hatcheries. Den der skal være selected. Godt. Så skal vi lige hen til en Stegosaurus. Og så skal vi altså have det der mango-skin på, fordi mango... Ej, prøv lige at se den. Den er jo vildt mærkelig normalt. Prøv lige at se den. Okay, den kan leve i 45 år. Mhm. Okay. Den er 4 meter i højden, og 9 meter... den er vejer 4 ton. Okay, vi vil gerne have mango-skin. Mango-skin, køb 3 af dem. Yes, tak. Godt. Og nej, hvis tilbage. Det gør man sådan der. Godt. Og så i mellemtiden, så tænker jeg godt, vi... Hvad delen er det der? Det ved jeg ikke. Men i mellemtiden tænker jeg lidt, at vi sådan skal lave den spur. Lad os lige se her. Fordi måden, man bygger bur på, det er at gøre sådan her. Gå under build. Og så... vi skal selvfølgelig også have lavet visitors. Hvad hedder det? Entrance og sådan noget. Men jeg tænker lidt, det her det er midten af parken til at starte med. Og så kommer entrance til at være noget her lignende. Eller sådan noget. Og så lad os lige se. Men det er ikke det, vi skal nu. Vi skal herunder. Og så alle typer, det skal være static. Fordi static, det er sådan noget... hvad skal man sige? Environment. Miljøagtigt. Sådan der. Og måden vi så får ændret størrelsen på det her på, det er simpelthen random scale. Den skal på, og sådan der. Okay. Og boop. Så kommer der simpelthen random scale på. Og det gør simpelthen, at de får forskellige størrelser. Det siger lidt sig selv. Okay. Så har vi nogle af dem der, jeg tænker lidt, de her stegosaurer. Jeg har ingen idé om det. Men jeg tror lidt, de lever i så et, hvad hedder det, miljø. Hvor der er palmer. Spar mig ikke hvorfor. Jeg tror det bare. Og så lad os lige se. En lang palmetræ. Den ser ret lille ud. Hvad med den her? Den er fed. Ja. What? Okay, så det her spil her, det er virkelig avanceret, fordi man simpelthen placerer ting på siden. Det var forkert det der. På siden af hegn og sådan noget. Okay, vent. Okay, hvis vi lige går tilbage. Og går tilbage. Fordi den her, den resetter åbenbart hver gang. Okay, det er dejligt at vide, kan man sige. Okay, det er ikke... det der skal den ikke ændre på i hvert fald. Det ligger sådan der igen. Tjek. Sådan der. Mhm. Nej. Det er x-akten skal væk. Nej, x-akten skal ikke være random. Okay, så man skal ikke... pick color.
What? Så man kan ændre farverne på det her også? Okay, det her spil ikke også. Det er enormt avanceret. Okay, sådan er. Åh, prøv lige at se dem! Ej, hvor de søde. Ej, hvor de nuttede. Prøv lige at se dem. De er jo enormt nuttede. Okay. Men de er simpelthen allerede kommet, og det er da dejligt. Så skal vi simpelthen bare buret frem til dem. Eller klar til dem, hedder det. Nu får de simpelthen forskellige størrelser. Nice. Men det vidste også noget med, nu skal jeg lige se. Fordi lige før, der puttede jeg også sten ned, men der lavede jeg dem manuelt. For jeg vidste ikke, at man kunne have den her random scale og den her y-aks her. Okay, så lad os lige se. Lidt bedre placeret noget. Her. Og herover skal der også være lidt. Åh, oh, det var forkert. Der. Mhm. Og herom. Godt. Så skal være nogle sten, hvad er det? Det er en industrial store, okay. Så skal være nogle sten, og jeg tænker lidt mere, at det er sådan noget sandstone-lignende. Fancy. Oh, der skal vi have random scale på. Og random rotation. Jeps. Sådan der. Ej, hvor fedt. Okay, det er ret store sandstone. Det må jeg sige. Ret store sandstone. Og lige random scale. Mhm. Og den der går. Bum. Så er der lidt sandsten der. Åh, der skal også være noget sandsten herovre. Og sådan der. De ser ret for ens ud, kan man sige. Volcanic sten. Ej, okay. Jeg tænker, vi forholder os ved sandstone til, for nu. Og så måske får noget volcanic stone bagefter eller senere. Lad os lige se. Åh, hvor fedt. Prøv lige at se. Så har vi sten alt muligt vejen. Det der ligner lidt en død dinosaur. Måske en skildpadde dinosaur eller lignende. Men okay, vi skal altså prøve dem her. Sådan der. Vi skal altså prøve... Åh. Building mode tilbage. Vi skal altså prøve dem her. Prøv at se. Så er vi dem her. Kan vi gøre noget? Venstre klik. Åh, vi kan brøle. Ej, hvor fedt. Okay, kan vi løbe? Det kan vi ikke. Men vi kan simpelthen styre dem, og vi kan brøle og alt muligt. Men jeg regner med, at vi ikke har alle ting nu, fordi jeg Ej, prøv lige at se dem. De er enormt nuttede. Du er ikke død, vel? Nej, det håber jeg i hvert fald ikke. Kan man ikke få et eller andet, så, hvor man sådan et feeding tro eller et eller andet? Nej, ikke ny blueprint. Ikke ny blueprint. Men hvis vi går herned. Stroke, nej. Core. Nej, ikke umiddelbart. Hvad er det her for en? Okay. Så læser vi altså lidt om dem. Viv. Og det er en carny. Okay, det er en carny. Så den skal have kød. Og hvad med stegosaurus? Det er en plantæder. Okay, så det er meget godt, at derovre det er plantæder, og derovre det er kødæder. Så har kødæderen nok fået for lidt plads. Men det er okay. Vi går med det. Oha. Ej, det skal vi lave om. Det skal være størrelsesmæssigt. Tjek. Og y-aksesmæssigt. Fed nok. Så er der masser af kød herover. Det er herovre, de spiser. Nej, det er det ikke. Det er ikke derover. Det er i midten, de spiser. Fordi så når turisterne de kigger på, så kan de virkelig se dem spise i midten. Sådan der. Er det... Okay, det er måske lidt overdrevet. Sådan der. Og så skal vi også have noget af det her. Hvad hedder det? Plantet og føde. Mhm. Sådan der. Og det skal placere... hvad har jeg lavet af fejl? Nå, ikke noget. Det er bare fordi, de er så mærkelige. Yes. Okay. Så der er plantet og føde lige her. Fed nok. Så er det næste. Hvad er det? Helipad. Det er til en helikopter. Ej, hvor fedt. Okay. Men det er ikke det, vi skal. Vi skal herhen. Mhm. Og så hvis vi siger, er der mere interaction structure, så kan man bygge sin egen struktur, og det glæder mig vildt meget til at prøve. Og static, det er bare det der med... Oh. Pizza wall. Okay. Nå, men der er sådan set ikke... Oh, vi mangler stadig de her planter. Sådan der. Og sådan der. Okay. Men gutter og gutinder, jeg vil bare sige, at det afsnit, det skal slutte her. Kunne I lide afsnittet, så må jeg meget gerne smide et like. Vil I gerne se mere der, så husk at skrive ned i kommentarfeltet. Jeg kunne i hvert fald vildt meget godt finde på at skrive mere af det, eller skrive mere af det her, optage mere af det her. Prøv lige at se dem, man kan være dinosaurer og alt muligt, det er jo mega fedt. Torden synes i hvert fald, det er mega fedt. Men i hvert fald, tak for i dag. Det har været en fornøjelse at underholde jer i de her 20 minutter tid. Mit navn er Tornskold, og så ses vi bare en anden gang. Hej hej.